så havde jeg sådan lidt et gennembrud, hvor eller faktisk der var 2 episoder, som var helt skelsættende for mig. Den ene var, at jeg var oppe at gå på Grenåvej med Silas, fordi når han havde det rigtig dårligt, så det eneste sted, han kunne klare at være ud over i badekarret, det var ved at kigge på biler. Så jeg gik op ved den her store vej, og vi kiggede på biler. Og så plejede han at sige, når han så en bus, altså, eller sådan meget lyd nede i halsen. Det er egentlig en lyd, han stadigvæk kommunikerer meget med. Og så jeg en bus, og han havde ikke fået øje på den, noget jeg mærke til. Og så sagde jeg, helt uden at tænke mig om, så sagde jeg egentlig den lyd, han plejer at sige. Og så jeg bare det gladeste lille ansigt, og han kiggede bare fuldstændig forvildt op på mig, med lys i øjnene, var bare så lykkelig. Hey mor, du sagde bus. Altså, det var ligesom det, han sagde til mig der. Og så sagde han, fordi det var bussen, og jeg sagde så igen, og han sagde, og kiggede op på mig igen, totalt lykkelig. Og det var sådan virkelig wow for mig, fordi jeg arbejder egentlig med kommunikation til dagligt. Så det der med turtagning, det er sådan noget fra mit studie, jeg godt kan huske, at det findes. Og det gik op for mig, wow, jeg har lige lavet turtagning med mit barn, der ikke kan kommunikere. Ved faktisk at kommunikere, som han kommunikerer. Så det var sådan virkelig voldsomt. Altså som i, det skal vi have gjort noget mere af, det der. Nu skal jeg til at snakke som dig, Marker. For jeg ser ham så glad. Altså det der lys i øjnene, det var fuldstændig vildt. Fra at han egentlig bare var ked af det. Og den anden situation, der havde jeg sådan, jeg tror bare, det havde været en meget, meget stressende periode på arbejdet. Så jeg sad sammen med Silas, og lod ham egentlig bare være. Dybest set, fordi jeg magtede ikke rigtig noget. Ellers så det, jeg gjorde meget, det var det der med at benævne, ja, det er en fodbold, og ja, du vil gerne have den, og ja, det er sjovt det her. Altså snak for ham-agtigt. Men jeg var helt vildt træt op i hovedet, ikke? Så jeg sad bare stenet lidt og kiggede på ham. Og så lige pludselig lægger jeg mærke til, at det der egentlig sker, det er, at han begynder at henvende sig til mig. Og jeg reagerer egentlig ikke så særlig meget på det, eller i et stykke tid har han henvendt sig til mig nogle gange, og jeg har reageret lidt på det, men ikke særlig meget. Og det er godt for mig, at han bliver ved, og han gør det mere og mere og mere. Og det var sådan virkelig, wow, lige pludselig går det op for mig, hey, nu er det dig, der kommunikerer med mig. Det er dig, der tager initiativ, og du vil mig-agtigt. I stedet for, at jeg prøver med alt muligt. Og se den her, hvad den kan jeg se den her. Og det var også bare sådan, hold da fast. Altså, at han bliver så aktiv, og så kommunikerende med mig, der hvor jeg ikke gør en skid. Det var virkelig også bare, wow. Så dengang jeg hørte om den her metode, der var jeg bare solgt helt, inden jeg overhovedet egentlig kom i uddannelse, eller hvad skal man sige. Altså, og første gang jeg var inde på Ditte Roses hjemmeside, og se den der videofilm der, om interaction, altså jeg tudbrølede. Altså den der, jeg tror den er 8, jeg kan næsten komme til at græde af tanken, jeg tror den er 8 minutter eller sådan noget, og jeg tudbrølede bare alle de der 8 minutter. Fordi jeg vidste bare, det her, det er lige præcis det, Silas har brug for.